Hej, jeg hedder Mikael. jeg er svejsespecialist ved Mikrotrådning. I dag vil jeg fortælle om vores funktion, som vi kalder Arc Puls. Kort fortalt, giver det dig en markant øget hastighed ved pulsvejsning. Jeg vil komme ind på Arc Puls. Hvad er det for noget? Hvor kan den bruges? Hvem henvender den sig til? Hvad er pulssvejsen generelt? Og det sidste vi vil vi gå i værksted og så vise, hvorledes vi finder funktionen og hvorledes den bruges. Vi oplever et øget fokus fra virksomhederne på at optimere deres produktion. Og det kunne være, at I svejser med de rutile rørtråd, det kunne være, at I svejser at decidere i spredbuerområdet, hvor at I giver for meget varme i jeres materialer. Det kunne også være, at I svejser med pulsvejsning, som er en forholdsvis langsom proces, men sprøjtfri. Og her har vi altså en anden mulighed for at sige, at I kan komme til at svejse meget hurtigere, I kan minimere jeres varmeinput. Det vil sige, at der bliver ikke brugt unødvendigt spildtid på at efterbevejde svejsningen i form af at rense af for svejselopper eller andet. Jeg vil lige kort fortælle, hvad pulsvejsen egentlig er. I gamle dage, dengang at vi svejsede den traditionelle måde at svejse på, hvor vi havde kortbue, vi havde spraybue med de massive tråde, var det jo ikke særlig ideelt at svejse i vores rustfri materialer, især da vores svejselopper, som sætter sig fast på materialerne, er utrolig svære at få af. Det, det handler om ved pulsvejsning, det er simpelthen at estimere, hvor meget energi, der skal til for at skyde en enkelt dråbe af i forhold til godstykkelsen på vores tilsatstråd ned i smelten. Det kræver en masse energi over meget, meget kort tid, som gør, at vi 100% er sikre på, at den dråbe bliver skudt ned i vores smelte, som gør, at der ikke kommer svejselopper ved siden af. En. Det var den gammeldags måde at gøre det på. Der er jo sket meget siden. Vi har øget fokus på produktiviteten ude i virksomhederne, som gør, at vi jo gerne svejser lidt hurtigere. Og det vil så sige, at her kommer vores nye PowerArc puls ind. Her har vi lavet nogle ændringer, som gør, at vi lige pludselig kan svejse meget hurtigere, men stadigvæk fri. Vores powerark puls er en softwarebaseret løsning, og der ligger på en bestemt frekvens, og den er sænket i forhold til den tidligere version af vores puls, og det lyder måske lidt mærkeligt, at vi lige pludselig skal svejse hurtigere. Normalt er det således, at jo lavere frekvens, jo langsommere går det, og jo hurtigere, så går det selvfølgelig hurtigere. Det, der så sker i vores software, det er simpelthen, at volten og tråden er blevet indstillet således, at vi får et øget fokus på vores lysbuetryk, som gør, at vi er tvunget til at øge vores hastighed. Det betyder altså, at vi kan øge vores hastighed på grund af, at vores lyspudtryk er en lille smule større. Det betyder også, at i og med, vi skal svejs hurtigere, så vores heat input bliver naturligvis lavere. Det betyder også, at pulsvejsen, ingen efterbearbejdning, den kan altså gå videre i produktionen. Ingen spildtid. Vi får et øget produktivitet. Og i og med, at vi har alle de her ting til sammen, så er vi altså også blevet konkurrencedygtige i vores virksomhed. Nu er jeg snakke lidt omkring vores power puls jeg synes, vi skal gå ind i vores værksted, se hvordan den virker, og se hvordan vi indstiller maskinen. Velkommen til vores værksted. Jeg vil i dag vise, hvorledes vi bruger vores funktion PowerArk Puls. Jeg vil vise, hvorledes vi finder den på vores maskine. Bagefter vil jeg så vise, hvorledes vi svejser med den. Jeg vil nu vise, hvorledes vi finder vores PowerArk Puls-funktion. Det er en softwarebaseret løsning, som kræver, at du har licens til den, ellers kan den ikke blive aktiveret. Vi finder vores kontrol herude, hvor der er et tandhjul. Vi trykker på ikonet. Vi går ind og ser, hvad der er til rådighed i forhold til tråd og Vi finder vores PowerArc Puls. Den bliver aktiv, når vi har licensen. Vi tjekker den af, og så kan vi se på hovedmenuen herude på skærmen, at PowerArc Puls er sat til. Vi finder nogle ampere i forhold til en eller anden given opgave. Vi har mulighed for at trimme vores volt, hvis der er behov for det. Jeg starter altid med udgangspunktet 0 og laver en lille prøvesvejsning, og så ser jeg ud fra det, om der skal trimmes. Så er maskinen sat op. Jeg vil nu demonstrere, hvorledes vi kan se hastighedsforskellen på den traditionelle puls og vores power puls. Hvor er det så lige, at vi kan bruge vores PowerArt-puls? Den kan bruges i alle materialetyper. Det vil altså sige sort stål, rustfri materialer eller aluminium. Der er ingen begrænsninger. Den kan bruges i alle svejsepositioner. Næsten vil jeg sige. Her har vi så lige position PF, som er en stigende svejsning. Der har vi ikke muligheden for lige at manipulere nok med strømmen til, at vi kan styre vores øh, smeltebad. Den kan bruges i alle sømtyper, alle materialetykkelser, manuel eller især automatisering har vi også mulighed for at bruge vores funktion power arc -puls. Og hvilke segmenter kan vi så bruge vores power arc puls i? Her er der ikke rigtig nogen begrænsninger. Vi har alle industrier, onshore, offshore, tyndpladeindustrien, konstruktionsindustrien. Men især hvis du svejser mange meter, så jo flere meter du svejser per dag, jo mere besparelser vil der være for dig. For lige at opsummere vores power arc puls, du får altså en øget hastighed, du får lavere heat input, den kan svejs i alle positioner. Der er lige en undtagelse med vores position PF. Der kan vi ikke rigtig styre den. Der mangler vi noget koldt og noget varmt for at kan styre vores temperaturer. Den kan svejs i alle materialetyper. Alle svejse af sømtyper. Og yder mere, så er den meget enkelt at indstille. Og med disse ord siger jeg tak for i dag. Vi ses.